Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Vagabond. Her er vi fat i en super flot støvle, lavet den her flotte konjakfarve. Den er lavet i skind med en lille spids snude her, og så har den lige et stort guldspænde på siden. God længde, god bred hæl, så den er rigtig nem at gå på, og der er gummi under hælen, gummi under forfoden, så den er blød og fleksibel at have på. Lynlås på indersiden. Tekstilfor her og skind nedvendigt og brummer egentlig ret godt i bredden, selvom det ikke lige ser sådan ud. God idé at imprænere støvlen inden brug med en god skindimprænering. Og så skal den ellers pudses med enten konjakfarvet sværte for at bevare farven og også for at den bliver mere glansfuld, eller en neutral skosværte. Det går også ind og plejer skindet. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.